Jeg hedder Malte, og jeg har taget Niklas med i dag. Og vi skal ud på den her fine skovsø, der ligger bag ved os. Og se, om vi kan kastefiske nogle geder på store gummidyr. Ja, det bliver spændende. Ja, det gør det. Kom i gang. Gode forhold i dag, synes jeg. Ja. Vinden står fint på, og lidt drivende skyer. Og så er det den helt rigtige tid på året til det her fiskeri. Det er det bestemt. De er sultne. De er sultne. De skal være klar til vinteren. Så må vi se, om vi kan nappe en god ged. Det er planen i hvert fald. Først. Vi skal dernede. Ned i bunden dernede. Og fik jeg alle fiskene sidst. Ja. Nu kan jeg gøre den dernede. Ja, nu er vi kommet til første plads, som vi skal prøve at fiske i dag. Og vi fisker i en vig af søen, hvor vinden den står ind på og ligesom trækker alle fødeemnerne ind i vigen her. Og der starter vi med at kaste fisk med de her store gummidyr. Og vi fisker lidt ud over nogle skrænter, og så fisker vi ind langs med sivkanten og grødebælterne, fordi at der plejer fiskene at stå og gemme sig. Vi skal fiske med nogle store gummidyr som dem her, og så skifter vi nok lidt i løbet af dagen, indtil vi finder ud af, hvad der fungerer. Men det her, det plejer at være rimelig sikkert, så det er det, vi starter med. Og så vil vi her i løbet af dagen lige prøve at fortælle lidt om, hvad vi gør, og hvorfor vi gør det. Forhåbningen er, at vi gerne skulle fange en masse små geder, og så satser jeg også meget på, at vi får en over meteren i båden. Det plejer vi næsten altid at gøre herude, så det kan jeg ikke se, hvorfor vi ikke skulle gøre i dag. Men altså her, når vi fisker her i sent efterår, tidlig vinter, og nu er det meget, meget mildt i år i forhold til, at vi næsten er i december, der vil jeg typisk prøve at finde fiskene på kanterne til det dybe vand. De har ikke rigtig samlet sig på det dybe vand endnu, som de gør, når det bliver rigtig koldt. Men ellers, den bedste tommelfingerregel er altid, find byttefiskene, så finder du gederne. Og det kan man enten gøre med ekkolod, eller også så kan man gøre det lidt på erfaring. Jeg ved nu her, at byttefiskene, de vil typisk stå på skrænterne til det dybe vand. Så det er også helt automatisk, at der du skal finde gederne. Hvis det vil være meget koldere, så vil jeg slet ikke fiske her, for så tror jeg ikke, der vil være nogen fisk her. Så vil jeg op i den anden ende af søen og lægge og fiske de helt dybe huller, der er deroppe. Fordi så vil det typisk være der, at gederne de samler sig. Så sådan lidt en tommelfingerregel der, at jo koldere vandet er, jo dybere står gederne. Og en fin lille en der også. Altså de små her, dem skal man lige passe lidt på, fordi at gældelåget, de er altså lidt mindre på de små fisk her, så det er lidt farligt at stikke fingrene i dem. Fint ligget her. Den er sur. Det er lækkert med alle det. Det er altid godt med nogle fisk. Det er godt lidt større, men super fint. Nu her i starten, der skal vi have dækket en masse vand. Så derfor så kører jeg egentlig rimelig statisk ind. Også for at holde avnen over grøden, fordi grøden den står så højt herude. Så jeg kører forholdsvis hurtigt, og så tager nogle kortere spindestop, hvor den lige får lov til at svæve et øjeblik. Og så ellers bare få dækket en masse vand. Små geder, synes jeg klart er nemmest. Bare lige at tage her bag ved gælderne, så åbner de altid munden. Næsten altid. Mit setup i dag, det er en triggerstang her med et lavprofilshjul. Og modsat Malte, så prøver jeg at fiske lidt langsommere for at se, om der er nogen forskel på, hvad der ligesom trigger fisken i dag. Fisker også med lidt større avn, med lidt mere profil på, for at prøve det. Og ellers så er det bare fisk af den stille og roligt langsomt ind med nogle små nyk en gang imellem. Og så prøver vi at se, om fiskene de vil have det i dag.
kan godt være forskel på dagene. Nogle dage så vil de have den lidt hurtigt, og andre dage så vil de ikke have den sådan, hvor den svømmer stille og roligt rundt nogle små nyk. Ja, den er god. Rigtig fin fisk. Sådan. Ja, så er vi i gang. Fedt, mand. Det er vel en meters fisk, det der, er det ikke det? Kæft, det var fedt, det der. Ja, var det Det godt. var godt med en fisk, der stod og dunkede sådan der. Jamen, jeg kastede ud, og så tog jeg et par omgange på hjulet, og så slog den bare hårdt til den store avn her. Jeg kunne tydeligt mærke fra starten, at det var en pænere fisk, så stod bare derude og dunkede. Rigtig fin fisk her. Det er vel tæt på en meters fisk, det her. Lige omkring meteren. Rigtig fin grov fisk her. Stort hoved. Er der iler på den? Ja. Rigtig lækker efterårsfisk her. Hvad siger du, Malte? Ja, det er ikke dårligt. Godkendt. Det var det, vi kom efter. Ja. Det var det. Men nu ved vi jo, der er fisk her. Så jeg tænker, at nu fisker vi lige godt igennem i hele den her vig. Og får dækket hele kanten her rundt. Og den var sulten. Den klaskede direkte på Storavn. Det gjorde den. Og det fortsætter vi bare med. Ja. Det kunne godt tyde på, at Ja, det er den medicin kan jo se voldsom ud, sådan en navn her, men det er faktisk ikke en størrelse, det her overhovedet. Selv de små geder tager den, så det vil den sgu gerne have. Det er jo lækkert. Nu synes jeg, at vi har været det her godt igennem efterhånden, Niklas. Så nu prøver vi at flytte os lidt. Og vi starter lige med at prøve at fiske over i den anden ende af søen. Fordi at der er en vig, som er stort set identisk i forhold til den her. De samme bundforhold og de samme dybder. Og nu fandt vi et par gode fisk dernede. Så den synes jeg, vi giver et godt forsøg. Og også fisker grundigt af. Og hvis der ikke sker det store der, så prøver vi at lægge os ud og fiske kanterne ud til det dybe vand. Til det dybe parti af søen. Og så tænker jeg, at vi slutter hernede igen. Fordi vi har fat i et par gode fisk, som vi ikke har fået helt op. Som kun lige har mærket krogen. Så jeg tænker, at hvis der er en chance for, at de vil bide igen. Hvis de får ro en time eller to, og så en anden navn, så ved vi, hvor der står en. Vi burde gå hen bagefter. Ja, Niklas. Ny plads. Nu prøver vi at fiske hele den vig, du kan se herinde. Og vi starter ved kanten. Ja. Vi er på cirka 2 meter. Og så bliver det egentlig dybere ind mod kanten der. Der er et hul inde ved træerne på cirka 3,5 meter. Det ser spændende ud. Jamen, det plejer at være rigtig godt på den her årstid. Og hvis der ikke er noget der, så fisker vi bare hele kanten rundt i vigen derinde. Ja. Der er mange, der ikke forstår, at vi står herude og kaster dag efter dag. Kast efter kast. Og håber på at fange den her store fisk her. Og det kan jeg egentlig godt forstå. Men det er som om, når man står herude på søen, så er man kommer i et med naturen. Og så er det altså jagten på den her store fisk, der forfølger en i drømmene. Altså jeg tænker på fisk 20 timer i døgnet. Jeg drømmer også om fisk. Især fisk, man har mistet. Dem kan man drømme om i flere år. Det kan være forfærdeligt. Den virker rigtig tung, den her. Ui, den tog hårdt. Sindssygt, mand. Så altså lige et rigtig godt udløb. Kommer den ind til båden her. En rigtig fin fisk, der kommer op her. Yes. Sådan, mand. Kæft, det er godt. Fedt.
når man nu har et net som det her, og geden den ligger i det, så har man god tid til at overveje, hvordan man vil afkroge den her fisk her. God tid til at gå ned og få ordentligt fat i gældegrebet af fisken her. Og især ved store fisk, der er det vigtigt, så vidt muligt, at holde fisken så lang tid som muligt i vandet. Så de kan blive med at få ild den vej. Krogen den sidder lige i saksen her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Tag den op. Få krogen ud. Bum. Og så kan den ellers rest her i vandet, indtil jeg lige får krogen op her. Når vi gør med store geder, det her det er ikke en forfærdelig tung gede, men når vi gør med store geder, så er det vigtigt, at man får fat under buen på fisken, når man løfter den op, så man ikke holder den op i strakt arm. Så kan den altså tage skade, kan rygvivlen tage skade. Og holde den op sådan her. Rigtig fin, tyk fisk her. Ja, den er godt nok i god kondi. Fantastiske aftegninger, og så jamen, i og med, at det bliver koldere og koldere, og vi er i slut november måned, så går vi ofte over til de her gummiavn her, chats. Både i store størrelser og små størrelser. Det her det er sådan en mellemstørrelse. Og så har vi de her lidt større, 27 cm, som egentlig heller ikke er så store, selvom de ser ret voldsomme ud. Og som Malte har jo erfaret i det vand, vi fisker her, så det er en klarvandet sø, og derfor er de her naturlige farver, som brune og den her skaldefarve her, kan være rigtig effektive herude. Men de her gummiavn, vi bruger her om vinteren, dem bruger vi, fordi at gederne de faktisk godt kan lide de her rigtig bløde, vuggende gang, de har i vandet om vinteren. Hvor man også fisker ofte lidt langsommere, end man gør om sommeren. Men sådan som vi lægger lige nu, det er det, jeg vil kalde lidt chancefiskeri. Vi lægger over det absolut dybeste parti af søen og fisker store avn. Og vi fisker dem pelagisk, så det vil sige, at avnene de kører op i vandsøjlen. Og det er noget, som typisk ikke giver mange fisk, men til gengæld så er de fisk, du plejer at få på det her pelagiske fiskeri, det plejer at være nogen, der er i en god størrelse. Så det giver vi et forsøg nu her, hele vejen nedad i den dybe rende. Vi så en gede over BA her i overfladen herinde før på dagen, lige et par meter fra sivbrammen herinde. Jeg nu prøver at Malte og se, om han kan lokke den til et hug. Havde du hug der, Malte? Ja, jeg havde lige noget der. Det var meget, meget blødt. Ja, det var faktisk lige der. Så er det ved at være det for i dag, Niklas. Det er det i hvert fald. Ja. Jeg synes, det var en rigtig fin tur. Det synes jeg bestemt også. Et par gode fisk. Ikke så mange, som jeg havde håbet på, men til gengæld så fik vi nogle rigtig gode størrelse på. Det må man sige. Ja, det var altså dejligt lige at mærke noget med noget størrelse på os. Det var fedt. Ja, det var det. Vi tager en tur igen om et par uger, og næste gang skal vi ud og prøve at fiske efter noget helt andet. Tak fordi I så med.